Hvad så gutter, velkommen til denne video. I dag der skal vi lave en reageringsvideo på Amanda og Christian med afløbsbeskeder. Men Amandas vand er gået. Ja, I får lige hurtigt introen her. Ja, og så vil jeg også reagere på den. Okay. Lidt mærkelig start. Det her er den mest mærkelige, vi nogensinde kommer til at filme. Udover det, vi kommer til at filme efter det her, tror jeg. Ja. Grunden til, at det er så mærkeligt lige nu, det er simpelthen fordi, at vi skulle lige til at trykke optag. Ja. Så lige så siger Amanda, hov. Jeg tror, mit vand er gået. Ja, Amandas vand er seriøst lige gået. Det er lige fosset ud med vand. Ja, det var noget. What the fuck? Og så vælger de at optage en video. Det var sygt i hovedet. En rutsjetur. Ja. Vandrutsjetur. Vi har i princippet filmet det til en blog. Ja. Så i dag, efter vi har optaget det her, så skal vi sgu sikkert, så skal du nok fødes med. Ja. Det bliver nok i dag. Ja, det kan være, vi skal afsted efter det her, hvem ved. Ja, det ved man ikke. Og så når I ser det her, der har vi nok også en baby. Ja, der er rigtig mange, der har skrevet til os omkring, hvornår Amanda hun føder og sådan noget. Især inde på Instagram i hvert fald. By the way, de har født, når min video kommer ud. Så ja. By the way, hvis jeg hoster eller lyder lidt sådan mærkeligt, så er det altså fordi, at jeg er hæs. Okay? Det er på Instagram. Sorry, jeg er ikke hæs, jeg er syg. Vi kommer til at annoncere det, Ja. at hun er født. Så det er nok der, man kan sådan få. Og hun er født, og det har de nok godt. Enten så var det 2 eller 3 dage siden, jeg kan ikke helt huske det. Breaking news. Så følg os derinde, og selvfølgelig også husk at subscribe på den her YouTube-video-kanal. Og vores egen. Ja, lad os komme i gang, Smu. Lad os komme i gang med det første. Ja, inden vi skal afsted. Inden jeg forvirrer. Det er snart Halloween. Ja, det er det faktisk lige om lidt. Det er det. Det er slutningen af oktober. Vi skal selvfølgelig læse lidt om Halloween. Ja. Halløj. Og her Okay. er vi noget, som vi har snakket om meget. Græskarlygter. Eller i hvert fald Har vi sådan. talt om det? Jamen, vi snakker faktisk om det i dag. Nå. At vi burde faktisk have skåret det ud på video, men det er sgu lige meget. Nå, græskar lygter. Ja, det er Jeg har også lavet græskar, jeg overvejede at lave en video med det. Og jeg havde egentlig planlagt, at jeg skulle optage en video, hvor jeg lavede det. Men det fik jeg ikke lige gjort, fordi så kom min onkel og min anden største søster var på besøg med hendes barn. Og det var sådan lidt, stod jeg bare og gjorde det, mens de sad og spiste aftensmad. Så jeg følte ikke lige, at der var sådan lige nok til at lave en video der, fordi der var rigtig mange, som der sådan lige var forbi mig. Så ja. Derfor har jeg ikke optaget en video med det. Jeg ville ellers gerne have haft. Resten, der starter med at skrive den her besked. Hej alle sammen. I morgen i ferie-SFO'en skal vi skære græskarlygter. Vi gør det udenfor på bordene i gården. Så husk udetøj, og børnene må også gerne medbringe et stearinlys at sætte i. Venlig hilsen, SFO'en. Det giver god mening. Ja, det synes jeg også. Og mega hyggeligt. Det er voldhyggeligt. Lidt farligt. Det er lidt nøjeren. Fordi jeg ved... Hold kæft. Det her fandme gør så mange penge for SFO'en, var. Altså. Det gjorde man sgu ikke, da jeg gik i SFO. Altså, det er sygt i hovedet. Der nogle gange, når jeg har skåret sådan en græskar, de der knive der. Ja, dengang jeg var i praktik i... Ja, men fordi, altså, hvad gør man i SFO? Er det ikke i indskolingen? Er det ikke for 0. Nej, 1. til 3. Hvorfor fuck tør man at lade dem, altså, med knive? Og så, at man gør det i SFO'en, hvor der er sindssygt mange jo. Det var sygt hovedet der. Ja, børnehave. Der skulle vi ud på det, der hed et eller andet sted, vi plejede. Og hvor jeg faktisk også var, selv da jeg var lille. Jeg er så forvirret, Smuk. Ja, vi er lidt rundt på gulvet. Vi er altså lidt rundt på gulvet lige nu, men det giver altså også virkelig god mening. Så skulle jeg passe de der børn, og så sagde en af de der, som mine lærere, eller hvad det er, sådan, dem der skulle oplære mig i at være pædagog. Er det en for lang forklaring? Det ved jeg ikke, bare så kom til sagen. Okay, det der skete, det var, at hun skulle lige pludselig et eller andet sted hen, og så stod jeg sammen med alle børnene. Og så sad de og snittede pinden og sådan noget, og så lige pludselig, så en af de der børn skærer bare i fingeren, og det... Føj. Ad. Ej, det vil jeg hade at stå i sådan en situation, for jeg hader at kigge på sådan noget. Altså, jeg kan godt tåle at kigge, hvis der er nogen, der har fået et sår eller sådan noget, men sådan noget der, hvor man sådan, ja, ad. Stormer bare ud med blodet, og jeg bare sådan, tager fat i fingeren op, og så Jamen sådan, hvor er en voksen? Ja, og det var... Det er jo det, altså, det er jo 1. til 3. klasse, det er jo vildt det der. By the way, den her video, den kommer til at blive delt op i 2 part, fordi videoen den bliver lidt lang. Mig, der er voksen. Ja, nej. Men det gik godt. Det er godt. Hvorfor kan SFO'en ikke give lysene? Det er da godt nok nærigt. Ja, nær i røv. Kæft, hvor er det nær i. Bro, de giver et græskar. Et græskar koster fucking 20 kroner. Det er 20 kroner per mand. Du kan godt fucking tage et stearinlys. Det koster ikke engang 2 kroner. Altså, kom nu lidt. Man kan godt lige købe en pakke stearinlys. Ja, det er simpelthen ikke fair. Der er nok en, der er allergisk. Der er nok mange, der... Men altså, ja, man kunne godt have købt et stearinlys. Det ville være nemmere, altså skulle man ikke huske det. Men jeg synes, det er okay, at man
spørge om folk ikke lige gider tæt med. Allergisk. Vi har jo de her stearinlys, hvor der er batterier i. Fordi du er allergisk. Fordi jeg er allergisk. Og jeg elsker ellers stearinlys. Hej, hyggelig aktivitet. Men jeg håber godt nok, I har sat voksne nok på, så det ikke er børnene, der skal stå og håndtere knivene. Men Ja. altså, hvordan gør de så? Skal et barn sige, jeg vil gerne have, at du skærer den sådan her? Ja, på den måde, ja. Og på her, det er meningen, at man skal slå sig på et eller andet tidspunkt. Det skal bare ikke være, Ikke med en kniv der. det skal bare ikke være lige så voldsomt. Får de græskerne med hjem bagefter? Nej, det må de ikke. Det er Pas. Helt ærligt. Jeg vil blive sur, hvis jeg har stået og lavet et græskar, så får jeg at vide, du må ikke få det med hjem. Altså, jeg tror godt, der kunne blive skrevet, nej, det skal bruges som pynt til Halloweenfesten og sådan noget. Seriøst. Og der ville jeg blive sur. Så skulle jeg i hvert fald have sagt det før, fordi så gad jeg ikke lave det. Fogens du. Hej. Et godt tip er at sætte den lyskæde, man alligevel kun bruger til jul, ned i græskarret. Så slipper man for at skulle håndtere ild, og man kan samtidig få nogle smarte nogen med timer, som tænder sig selv, eller måske endda med farvet lys. Sådan en får Livasol med. Ej, det var da fedt. Det er faktisk fucking smart. Altså, det er det. Det er faktisk smart. For Livasol. Men ja, det har jeg faktisk også prøvet før. Ja, det er faktisk lidt smart. Specielt hvis det er indenfor, man gerne lige vil have, at græskarret skal stå lidt. Så nogle gange sådan stearinlys, det har jeg jo ikke rigtigt. Nej, true. Med dig og sådan Det er da også Altså, jeg bruger bare sådan et falsk stearinlys i mit græskar. sejt med sådan noget rødt LED-lys på sådan en rigtig nøjeren græskar. Jeg er lige i stuen. Ja. Hvis I gemmer græskarkernerne, kan man lave en rigtig lækker snack af dem. Det tror jeg alle ved. Okay. Man putter dem ind i ovnen, er det ikke det? Jo, og så bliver en de god gang salt og en crisp og sådan. oil shit. Jeg har faktisk ikke smagt det. Nej, det kan være, vi burde gøre Jeg det. skulle til at sige, at jeg havde ikke faktisk heller ikke lyst. Nå, Matteo synes, det lyder ret kedeligt. De håber, jeg også husker at lave aktiviteter for de børn, der ikke gider at skære græskar. Sidste uge lavede de sækkeløb, og det kunne han rigtig godt lide. Okay? Jeg hader sikkert. Prøv at høre. Jeg er fucking ligeglad med det der ene barn. Dem, der godt vil skære græskar, altså, det skal de fandme have lov til. Der skal være nok voksne på det, så folk ikke står og skærer deres fingre af, altså, hvad fuck er det for noget? Og det var sådan, se børn, der bare tonser afsted i sådan en sæk, som om det bare gælder liv og død. Ja, kan man høre det? Det var i vaskemaskinen. Jeg tror, jeg har slukket den. Okay. Der foregår noget. Sådan. Ja. Jeg kan godt mærke det. Shit. Bare ned. Ja, det er Ned med dig, vi har travlt. Hvis du har været med til sækkeløb, løb I rigtig sække eller plastik? Sække. Vi i Jylland, man har altid sække der. Man har altid en eller anden landmand, der har nogle mærkelige Sorry. Vores var åbenbart meget budget, så man fik bare en sort plastik affaldspose. Og det tror jeg også, vi gjorde nogle gange. Okay, og det var nemlig, de gik jo også i stykker og sådan noget, så det var ikke altid helt nemt. Nej, det går ikke. Hej. Eller få et duftlys med for ASO. Ja. Ja, det er lige det eneste, vi har herhjemme. Men I må meget gerne være ops på, at det ikke brænder for længe. Helst kun, når hun lige ser på det. Og så giv hende resten med hjem, når I er færdige med det. Resten med hjem? Ej, hvor ligegyldigt, altså. Hvorfor er det, man ikke bare lige går ned i Netto, Rema 1000? Fuck, man er nær i. Ever. Og Whatever. finder et lille stearinlys, og så er det fint. Ja, det var det. Ja. 2 kroner eller sådan noget. Sige duftlys. Det er måske ikke lige det mest lækre blandet med græskar, der bliver varmt. Spøj for nu. Sådan lidt. Men det var den tid. Det var det. Ja. Vi fik, jeg kunne godt have brugt et billede af, hvordan de endte med sig. Ja, altså jeg vil sige, jeg er fandme nok ikke lige den bedste til at skære græskar. Men folk for... Jamen, der er jo spurgt, om de måtte få dem med hjem. Altså, der blev sgu ikke svaret. 2B. Jeg tror faktisk, de er bedre end mig. Jeg synes faktisk, jeg er okay god. Alright. Du kan da godt huske mit Jack Jeg Skellington. er faktisk også rimelig god til det. Jack Skellington. Bowl Day. Bowl Day. Se, det synes jeg lyder lige så nøje. Det kan det i hvert fald gøre. Det kan virke nøje, men det lyder også mega hyggeligt. Ja, det kunne være ret fedt med Bowl Day. Jeg elsker Bowl Day. Hej Karsten. Jeg synes, det er rigtig dejligt, at SFO'en faciliterer udleje. Men det passer også rigtig dårligt, at I laver bål hver torsdag. Der går Enya til ballet, og det duer ikke, hun dukker op og stinker af røg i det lille øvelokale. Igen, man kan ikke lave det om, bare fordi der er en, der ikke kan, eller en, der ikke gider, altså. Så sammen. Kan I ikke flytte det til en anden dag? Så flytter det til fredag, og så kan Karen ikke, fordi så sker der det her, og man stinker bål, og det er faktisk også ulækkert. Det sidder bare i hår, det gør. Men det er da vanvittigt, det er træls. bål hver torsdag. Ja, det synes jeg også. Det virker som sådan en chiller-ting, man lige kan sådan... Sådan lidt spider-agtigt. Ja, sådan- Spider-SFO. Ja, men jeg Vi gjorde det måske sådan noget en gang om måneden, sådan en gang om måneden, måske sådan en gang hver 3. måned. Altså, ja. tænkte bare sådan, det var lidt mere sådan en special occasion. Nå, nu skal vi rigtig hygge med bål. Ja, en gang om måneden måske. Ja, hver anden uge måske. Åh, det er også ofte.
Okay, Jeg husker ingenting fra den tid der. så vigtigt er det virkelig heller For ikke. jeg endte i bålet. Så vigtigt er det. Enig. Madison går til ridning Men man kan vel også bare lade være med at gå ud til bålet, så altså, hvis ikke man vil lugte. om onsdagen. Det vil være en rigtig god båldag. Der skal hun alligevel altid hjem i bad. Men det kan man ikke. Men Det er ja, bare ting. så går hun til ridning. Hun skal bare ikke stinke hest. Ja, det. Og det er på at tænke, lige meget hvad du laver, altså sådan, så kommer du til at stinke. Ja. Så vil du sige, sådan det. Ja, og man så, ja, jeg skulle til at sige et eller andet sted. Man kommer altid til at lugte af det, man nu er i. Hvis man arbejder på Mac'en, så kommer man sikkert også hjem og stinker af Mac'en. Ja, det mest nedtur, tror jeg, det er ligesom at arbejde med fisk. Det tror jeg fandme vil være... Ost. Sådan en ost til forretning. Ej, det er lidt froderen. Stinke ost. Jeg vil Gammel fandme ost. hellere stinke ost, end jeg vil stinke fisk. Hvad vil I Kommer helst? Hvad vil I seriøst helst stinke af? Ost eller fisk? 100p ost. Det kommer an på, hvad køn man er. Ost. 100p. Bro, fisk, ja. Det kan du ikke få af, altså. Fisk det er det klammeste, jeg lugter af. Har I ikke været ude sådan, hvor der sådan har ligget rød tang? Eller, det får mig. Jeg ved ikke, om det er rød tang. Men sådan, hvor der bare er tang over det hele. Og det stinker bare. Nej. Så vil jeg sige, at jeg stinke af en for gammel ost, fordi det kan du lige hurtigt få af. Det kan du altså ikke med fisk. Som fyr vil du nok ikke stinke ost, og som pige vil du nok ikke stinke fisk. Skriv lige noget i comments, hvad vil I helst stinke af? Ja, vi har også ofte ærget os over alt den røglugt om torsdagen. Er det egentlig ikke noget ordentligt brænde, I bruger? Jeg tror, brænde lige meget ved, du, altså... Ej, der er noget, der lugter mere end. Så har man skulle lige fået sådan, ham der manden ind, som der kører med brænde hver eneste dag. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Det har jeg glemt, men ja. Kan det brænde, så kan det brænde. Ej, det kan godt lugte ekstra, hvis man bruger et eller andet specielt. Hvad er det nu? Hvis du bruger Grantræ eller sådan noget. plastik, sådan nogle plastikgrantræer. Det går ikke. Man kan godt købe for billigt, så oser det rigtig meget. Oser det bare, fordi det ikke er helt tørt nok. Måske. Så er der stadig gild i. Nej, så er det bare sådan... Ja, nej, så kommer der meget røg, ja. Ja. Hvorfor er vi alle sammen med på den her tråd? Det forstår jeg ikke. Hvorfor Der er er I også overhovedet? rigtig mange med. I stedet for bål, kunne I måske ikke bare grille? Det lugter ikke helt så meget. Fandme en syg dag. Grill hver eneste torsdag. Sindssygt. Men man stinker også lidt af grill. Men- Men det er ikke det samme. Nej, det er ikke virkelig ikke det samme. Nej. Carlo elsker båldagene. Så har alle bare hatet, og så kommer Carlo bare. Og Jeg tror, der elsker med det! din mand eller sådan noget. Jeg tænkte bare, shit. Carlo elsker båldagene. Han synes bare, det er lidt kedeligt. I kun laver snobrød og ristede pølser over det. Kan I købe sådan nogle pandekagejern til aktiviteten? Altså snobrød og rest. Ja, sådan man kan skifte Det er lidt. sgu da ret dope. Sorry to say. Hvis du spørger mig, så er det være dope. Lige meget Men- hvilken dag det er. Ja, men jeg kan huske mit fritidshjem. Det hedder det jo, det hvor jeg kommer fra. Fritidshjem. Der siger Ja, man jeg ikke. bor i København, hvor Der der er siger man- fritidshjem og... Men det ved jeg ikke, man siger, jeg har aldrig sagt SFO'en. Men i hvert fald på mit fritidshjem, okay? Ja. Der var de der pandekagejern, og de blev varme. Jeg tror altså også, der var det hjemme i SFO hjemme i Jylland nu. Fredag vil være en rigtig god bowldag. Så kan Men altså, hvis der er pandekageting i en SFO, så tror jeg, at der er mange, der vil komme hjem med brandmærker, fordi de der, altså, de går i første C, de går i første klasse, de kan sgu da ikke styre sådan der, altså, hvad fuck. Ja, det forstår jeg ikke. Men det her, det var egentlig alt for part 1. Og så ses vi i part 2, måske den allerede op. Gå ind og tjek. Men ja, adios.